på, hvad du producerer. Altså, jeg er jo selv selvforsyner, ikke? Så altså, jeg sørger jo for at holde alting omkring mig i en lokal afstand. Laver du dit eget tøj? Ja, jeg er selv. Dine egne briller? Nej, brillerne. De er jo produceret et andet sted, og det er jo folk, der ikke er selvstændige, der ikke har deres eget virksomhed. Jeg har heller ikke stået og prædiket, at vi ikke skal producere i udlandet. Okay, så vi skal udnytte arbejdskraften i udlandet for selv at kunne oprette en højere standard. Nu har det jo skabt ret stor vækst i Indien for eksempel, at man har lagt alle sine IT-opgaver derned. Så jeg har oplevet, jeg har rejst rundt en del i verden, og den der idé om, at alle andre end danskere, at det er nogle stakler, det tror jeg lige, at du skal revurdere en lille smule. Fordi at der er sket en meget, den her sådan, industrialisering, vi har været igennem i 250 år, den har altså ændret verden, så vi har ikke i- og u-lande mere. Vi har en stor, kæmpe mellemklasse. Og hvis du tager til Afrika, ja, der er andre problemer, men der er faktisk også en masse vækst i virksomheder, og det er ikke ondt, hvis du giver nogen arbejde i Afrika, hvis du behandler dem ordentligt. Så hvis du vælger at behandle dem dårligt, så er det jo dit problem. Hvis du vælger at producere etisk, som for eksempel Max Havelaar, hvor du går ind og kigger om kaffeplantagen, du giver dem højere løn, og så er det jo op til dig som forbruger, om du så vil betale lidt mere, fordi du gerne vil være etisk forbruger. Og det er jo den vej, vi skal gå. Du er ikke ondt, fordi du er butiksindehaver, eller fordi du er virksomhedsstarter. Du er et fantastisk menneske, hvis du tager ansvar for dit eget liv. Og jeg vil faktisk bryde ind og stoppe debatten, inden I kommer helt på dybt vand. Kom du bare videre. Okay, spørgsmålet er